Rasmus Bertelsen, cheftræner i Randers FC, hedder det nu. Hvordan lyder det i dit hoved? Ja, det lyder meget godt. Det er kommet lidt uventet, synes jeg, i den her omgang. Men det lyder godt, og jeg er stolt og beæret over, at klubben har peget på mig, så jeg glæder mig. Det er 5 år siden, at der blev lavet et nyt team, efter du reddede klubben fra nedrykning, og Thomas Berg i spidsen. Har du lige siden sådan gjort dig klar til den her position? Ja, det kan man jo godt sige. På en eller anden måde, uden jeg sådan har gået og tænkt over det, så er det klart, så får man jo mere og mere erfaring, og man får måske også mere og mere mod på det, i forhold til, når man ser de mekanismer, man kan gå ind og påvirke, og måden, man godt kunne tænke sig at arbejde på, osv. Så det kan man jo godt sige, at jeg har gjort mig klar til, men det er ikke sådan, at det har været mit helt store drøm bare at stå klar den dag, Thomas går videre. Søren B. har jo udstyret dig med en 3-årig kontrakt. Det virker som om, at det i hvert fald er en stor tiltro, han har til dig. Er det også sådan, du føler det? Ja, det gør jeg da, og den måde, som klubben viser tillid på, det betyder også meget for den måde, jeg går ind i jobbet på, ikke? Og gerne ind og videreføre mange af de tanker, vi har i klubben. Jeg føler jo lidt, at jeg er klubbens mand, så jeg vil gerne ind og gøre de ting, som vi aftaler i fællesskab og eksekvere på dem. Så det er meget tilfredsstillende, at vi har et langt perspektiv, synes jeg. Du har været op og smage lidt på det, alt det, der fører med at være cheftræner i en kort periode, men hvad tror du, der kommer ændringer for dig her den næste stykke tid? Nogle flere snakker med dig, det bliver hyggeligt, men ellers så bliver det jo noget med rollen i forhold til spillerne. De skal jo gerne kunne genkende mig med den måde, jeg har arbejdet på som assistenttræner, som jeg også vil gøre som cheftræner, men det er klart, der vil være forskel i forhold til at have det sidste ord og måden, man skal agere på ude på banen i visse sammenhænge. Vi skriver meget om timing og snakker også meget om timing, men er timingen ikke bare rigtig god til at kunne lave sådan et skift, når det nu er? Det er et godt spørgsmål. Det vil tiden jo nok vise. Altså, man kan også sige, at jeg får da lov at starte med 10 halvsvære kampe. I hvert fald, det er ikke mange nemme, der er der. Og sådan er det jo i Superligaen generelt. Men det er fedt. Det er noget, vi har kvalificeret os til. Og timingen på den måde er jo også, at det er jo ikke verdens bedste forløb, vi har haft op til den her top 6-kvalifikation. Det var jo sådan lidt med hiv og sving. Så jeg synes også, der er noget, der lige ligger og måske skal forløses igen i holdet. Det vil jeg rigtig gerne være med til at arbejde på. Nu synes jeg, du skal have lov til at slappe lidt af her og nyde en landskampspause med weekenden. Og så tager vi de lidt sjovere spørgsmål og lidt svære spørgsmål næste gang. Men hvad sådan, bare lige fra hoften, hvad kan man sådan lidt forvente, at der kommer til at ske med Randers FC sådan på det spillemæssige plan? En genkendelighed håber jeg for det, vi har gjort de sidste år, fordi klubben har jo en strategi, som cheftræneren skal arbejde ud fra, og det vil jeg gøre alt det, jeg kan for at fortsætte det, Thomas har lavet. Og så har man jo, som hver enkelt træner, har jo hver sine tanker om nogle nuancer. Der er blandt andet måde i måden, vi bringer bolden frem på, og måden, vi placerer vores spillere på i offensiven, hvor jeg tror og håber, man vil kunne se en lille smule forandringer, men jeg tror i bund og grund, så er det nuancer, fordi det, Thomas har lavet, har været fremragende. Jeg glæder mig til at bygge videre oven på det.